Nu kører vi. Jeg fik ikke engang video. Ja. Så. Udvikling af taglussystem til Brabant. Og konstruktøren, tegneren, han viser lige, hvordan han har tænkt sig. Vi løfter 200 mm op. Så slicer vi et taglud, som er i 2 meter længden, ikke? Og så 2100 cirka. Ja, 2100 og så til siden. Og så kommer solen ind. Så skal vi lige zoome ind på skinnesystemet. Ja. Og så ned ved aktuatoren. Og den er ikke slået ud, kan jeg se. Nej. Og så pakker du den lige sammen igen. Og trykker du på knappen, går aktuatoren ned. Sådan. Tagrende-funktionen kan vi lige zoome ind på. Hele vejen rundt er der sådan en opsamler. Yes. Det er meget fint.